Der er kun meget få steder i hele verden, hvor man faktisk bruger grundvandet og har adgang til så meget grundvand, som vi har i Danmark. Vandværket her på Axeltorv, det er jo det første vandværk, vi har i København. Og i virkeligheden så er det jo en revolution, at man i en by, i en stor by som København, får et vandværk af den her art. Det, der betyder noget for den københavnske befolkning, det er, at lige pludselig så får vi vandet, der kommer ud fra åen. Det får vi for det første renset lidt ved, at man laver nogle bassiner lidt uden for byen, hvor vandet får lov at stå, eller det, der er i vandet, får lov at stå og sedimentere. Og så bringer man vandet ind til pumpestationen, så herfra pumper man vandet ud til forbrugerne. Det andet, der måske er endnu mere væsentligt af hensyn til hygiejnen, man opnår, det er jo, at man pumper vandet ud under tryk. Hvis rørene er utætte, det var de jo dengang, så kunne vandet gå ud, men der kunne ikke komme vand ind til det rene vand. Og det gør jo altså en markant forskel på det vand, som vi får ud til forbrugerne. Her hvor jeg går nu, der har vi så det rene vand, som i dag pumpes ind til københavnerne. Vi er ude 20 km fra København på et typisk traditionelt vandværk, som vi skal ind og se nu. Det var sådan i Københavnsområdet, der har vi haft en udvikling, hvor vandforbruget frem til 1970'erne steg og steg. Men så har vi jo fået forskellige kriser. Vi havde en oliekrise, vi har haft finansiel krise. Og disse kriser har jo ført til også, at vi er meget mere opmærksomme på vores forbrug af ressourcer. Og det allerbedste sted, vi i København har kunnet få genereret denne her sparekampagne, det er jo i virkeligheden via skolebørn. Skolebørnene har også lært de voksne, at det er den rigtige måde at håndtere vand på. Og det betyder altså, at vi kan i dag konstatere, at vandforbruget i København per person er faktisk faldet fra noget, der ligner 200 liter i døgnet, ned til i dag måler vi det til 112 liter i døgnet, og det vil sige næsten en halvering af forbruget. De danske vandværker er jo typisk baseret på produktion af vand, baseret på grundvand. Og det er jo ret unikt i hele verden. Grundvand er jo sig selv på den måde, det dannes normalt en ren råvare. Men på grund af den industrielle udvikling og brug af kemikalier, også i landbruget, så sker der altså en forurening af vores grundvand. Og det er i virkeligheden en kamp, kan man sige, vi har i dag mellem på den ene side dem, som ønsker at producere vand og have en ren råvare, og så dem, som ønsker at bruge jorden over. At vi finder en balance mellem det, man bruger af kemikalier i forhold til at beskytte ens grundvand.